Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget Doom med Billy, og jeg har aldrig nogensinde haft så skuffet games. Og jeg tror måske, det har noget at gøre med, at vi er landet i Stark Industries hele tiden. Det er skuffet. Det er det virkelig. Man har ingen match. Altså, der er så mange mennesker, og når man tror, der er clear, så kommer der et nyt hold, som der har landet ude, og så har masser af match og healing og sådan nogle ting. Så de er virkelig stacked, og man har det, man har maks 100 match eller sådan noget. Men når man virkelig sådan går og farmer alt væk, man... Det tager jeg for lang tid, det overgår jeg simpelthen ikke. Ja, det er så egen frivillig, vi vælger lande der. Men jeg vil lige prøve det. Det er skuffet. Jeg har kun været der, jeg har lidt sådan rigtig landet der i duo. Landet der lige to games med Sarki eller sådan noget. Det er voldsomt i duo. Jeg føler det nemmere i squats, men det går det bare mig. Men i hvert fald, hvis I kan lide den her video, smid den gerne like, abonner på kanalen, hvis jeg står pris på. Lad os bare komme i gang. Det hakker lidt. Er der Iron Man der efter mig? Hej, men jeg er ikke blevet... han er lige... Han hopper bare lidt forvirret rundt. Her, det... Der kan jeg lige sætte dig ned. Jeg skal nok lige op. Sådan der. Her er der ingen op der. Nej. Jeg har mig ingenting. Han har jo ingen. Der er en bil på mig! Wait! wait it. Au. Hvorfor kan jeg ikke skyde ham? Han der. Jeg kan ikke skyde. Jeg fatter ikke, tænker, hvad der er sket. Du er en henchman, jeg er død til. What? Fuck! det var da lidt kaotisk, synes jeg. Ja, jeg kan ikke dog helt løje den, så jeg lander lige på den der kiste her. Den får han. Helt i orden nu. Fuck! Det gjorde der en anden, der gjorde han land på våbnet siden af. Og en mere. Er det en AI? Nej. Nej. What the fuck? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Der er en derude med en AI. Han er der. Okay! En burst åbenbart vejen frem. Kan jeg godt se. Kom her. Det er godt ramt. Det går, du bare skulle stikke til den burst der. Jeg har sådan lidt lav landing i den. Jeg ved ikke lige, hvad... Altså, jeg kommer herop, men det er heller ikke meget mere end det. Det er skide godt. Så... Ej, jeg kan nok gå lige over til dig. Jeg kan ramme. Det snakker vi aldrig nogensinde om det. Ja, men der fik ham. Der er sådan vildt mange stark kigge på mig. English Iron Man. Iron Man, han død. Hvad er der? Okay. Hvad fanden laver han helt lavet? Challenge. Han på eventyr. Jeg skal have... Nej, der er nogen tager beam. Kan godt være med. Den bitch. Don't do that. Der er en dag, der ramte 90. Okay, shock, mand. Ved træet, han ramte 90. Skål, jeg kan komme. Han cracked, han kan ikke mæske. Det er det, crack betyder. Han har en bandage på den. Hvordan rammer det der harpunskud ikke? What? Okay. Den var der på om den der. Ej, han er hvid. Nej, jeg er ikke med noget bygge med. Han er LHB. Jeg ved ikke, hvordan det her pun... Den sad på ham. Det kunne være, den lige pludselig kunne nå ham der. Hvad er det her? Er det en ugle? Eller er det en ørn? Hvad er det? Det er en ørn. Er det en ørn? Det er en ugle. Han er i håndjern, ham der. Og vi kan lave... Det er sådan noget... vi laver en rebus. En rebus. Nate. Au. Ja, han er nu. Jeg fik en. Sådan en ovenpå. Jeg fik noget Iron Man's ting her. Det var handskerne. Den anden er bubomme. Jamen, jeg er helt vejen ned. Ej, det var ikke min shotgun. Det er jeg ikke havde. Jeg rammer ham 20, fordi jeg rammer ham med de Iron Man's. Jeg kommer lige så stille op. Nå. Low her. Hvor er min job er der en low. Crack. Nok, den ene han er low. Han er meget low. Jeg har afskudt. Oh my. Ej, det er fint, det gør jeg ikke. Alt under altså, jeg har aldrig været mere kalkuleret end det der. Det... Er der flere? Jeg skal lige... Det er mig, der kaster den der. Wow! Han ligger på den anden side. Ligger på den anden side. Jeg havde stoppet med at shoot hele tiden. Jeg går op. Jeg er så forvirret. Pion. Han er cracked. Peak. Ja, bare skud mig igennem. Ja. Og en guld Stark Rifle. Og der er big pumps. Her. Ingen big pumps. Det var elendigt jo. Ja, det var faktisk ikke heller godt. Han er... Nej, der er en. Der er mit hold. Nå, det kom jeg. Han er hele tiden inde med mig. Jeg kan ikke lide det. Jeg fik ham dem her. Ja, der er lidt en zone i vejen. Det her kan lige nu.
Ja, nej, han er lidt til mig at bruge den. Det er så det, der er nede med det. Fuck. Sæt til 30! Det er fra Pumpelord, jo. Jamen, det var det i hovedet. What? Okay. Ja, det havde jeg regnet med, der skadede mere. Jeg har en god landing om det, og han lander på det våben. Nej, det gør han ikke. Nej, en pistol. Jeg skal pistol. Nej, der er en til pistol. Fuck, fik han den. Det er løgn. Fuck, der var altså en big pump beam, der landede to på mig. Det er Twixie. Beep. Så jeg tror, han sidder stok. Sidder han stok? Ja, men jeg gerne pækkes lige bagfra. Så kører han bare videre, eller hvad? Den bitch. Jeg skulle lige gå lidt længere ind i busken. Jeg redder ikke noget. Jo, noget joker. Du har ikke set mig. Jeg tror, han har set mig. E-R-R. Ah, de er skjold. Det er ikke fedt. Og han kommer op på... What? Ramte den 136. Ja, jeg er lidt bange for... Nej, det sidder nok herop. Han prøver at... Risse... Fanden fik han... Når han byggede den... Nej, what? Der er også nogen andre på mig nu, dammit. Jeg ved ikke godt, at han kommer op med en bil. Der må bygge en ramme i forvejen. Hvor er han ikke død? Jeg ved ikke. Der er en her. Nå. Jamen, der var to. Jeg fik den ene. De begyndte... Han sidder og racer. Var du helt derovre? Ja. Det var hans vinde til en stark robot. Fuck, jeg har ikke flere skud. Wow, han har sat en... Wow, okay. Der blev jeg bedt. Okay, det er sexy. Jeg blev bedt. Oh shit. Du er ikke om. Kunne han faktisk ikke. Nej. Jeg på syv hovedet hører bare lige glæde dem. Ja, rigtig mange. Fuck, det er bare skud det der, det kan jeg ikke bruge til noget. Den tror du den der, okay. Ah, der er en fucking A der, det er ikke fedt. Woben. Bøst, fedest. Selvfølgelig bedre end ikke noget. Nej! Hvad? Jeg rammer ham tre gange med en charge, så han dør fandme ikke. Don't do it! Se, dagen. Dagen jeg rammer, det ser os. Den kan ramme igen, det vidste jeg ikke. Jeg troede, jeg var sikker der. Han havde 9 HP, han var død til. Jeg ramte ham 3 gange med en fucking charge. Han havde 26, jeg skulle bare ramme et skud på ham der, hvor jeg mistede hele magasinet. Våben. Han har lagt noget på ham der. Våben. Våben. Jeg har pistol. Jeg vil jagte en robot, jeg har ikke noget våben. Jeg blev jagtet af en person. Våben! Yeah! Jeg har ikke nogen match. Hvor er der næsten der? Skal jeg have nogen match, der kan komme op? Jeg skal flere mats. Lægger jeg en masse loot hernede? Der er nogen, der er døde til eller andet. Der er til fall, eller hvad? Ja, måske. Henchman. Nej, det er Iron Man, de er døde til. Hvor står han? Han står derinde. Er han nede dig, eller der er nogen andre, der går efter ham nu. Nå, han ligger der. Han ligger der! nej. Jeg kan det her. Kom han der. Det har han ikke. Det er pisse ham, han ikke har. Altså, jeg har kortet. Hvad vil vi bare prøve at pikke over til? Ham den ene er 50 ud. Okay. Jeg ved ikke, om du har ramt ham. Nej. Men han sad... Nej, så der. Ja, jeg nåede ikke at bruge den der. Nej, jeg har bare ikke noget at bygge med. Fuck det, jeg havde. En gang til. Wow! Another one. Åh, oh, fuck. Så... Nej, så ender... Jeg ved ikke, hvor han kommer op. Ja, bus. Bare det kommer op på taget til mig. Men altså. What, han har skjold. Og blå næg. Ja. Okay, nu må I finde mig. Hvor har han så mange mats? Han landet på en lama eller sådan noget? Det tror jeg, han er. Nu er han har så mange mats allerede. Åh, nå. Oh.
Den nu ender så mange. Jeg får min... Jeg kan min... Lav du? Min inventory box. Sådan der, nu virker det. Jeg kunne ikke skifte våben. Big arm great. Oi. Oh. Oi. Det er det, der. Det har han ikke. Det er så skoft. Okay, shit, jeg er så fed. Og jeg har fundet min tvilling. Min tvilling? Ja, prøv at se her. Kan du se forskel? Min paraply! Jamen, den matcher i farverne. Det er pisse godt. Ja, man kan næsten ikke se forskel. Nej, overhovedet. Det er faktisk en til en. Eller to til to. Ja. Det er lidt rundt. Men jeg prøver at springe bussen. Er I nok? Lider den anden her. Det er hans matcher nu. Åh, det var en flopper. Det var selvfølgelig en, som jeg selv havde sagt, jeg ikke havde. Er der nogen mats? Men døde han døde den anden af de andre. Og så ham der var i risk, jeg bare sad og skyde. Så lad det være. Ja, der er gået en, jeg er ikke med at blive crashed. Nice. Shockwaves og crash pads. Altså, det er jo selvfølgelig ikke... Det er selvfølgelig uheldigt. Det kan... Altså... Hvorfor lader jeg sådan en update? Jeg står altid på bålet. Oh my god. Det skal jo ikke være mig. Girl, you stupid. Hop, hvornår har jeg dog på bålet med, Tommy? Oh my god. Ham den vil prække den, han har set hende. Kunne lide ham. Hvorfor er det? Ej, du har svæk! Okay. Ja, det er uheldigt. Ja, 30 hubi. Den gang. Altså derhenne. Vi vil ikke gå på B2B, hvor vi lander, men hvor hen derinde? Jeg deployed min spider. Skide godt. Vi lander. Vi prøver der igen. Det er der, vi kom længst med. Ja, yeah, true. Nice. One shot. Knocked. Vi bruger det som bait. Jeg dør. Ja. Der har jeg jo meget HP. Det er det ikke. Elbøj. Jeg ved ikke, hvad de der de laver, men de kører bare. Mads, så er det jo. Han rister også bare. Ja, men vi rister først. Han døde ikke. Han døde ikke. Jeg ved her. Ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg vil ikke mere. Vi skal ind i den der. Ja, god idé. Ind, ja. De der kommer. God idé. Bare, ja. Ja. Nice, fik den en. Ja. Okay, jeg kan bygge. Jeg har så ikke rigtig noget liv her. Fuck. Det er lidt ægget. Kom dem ikke. Det gør jeg! Fuck, det er skuffet! Der er masser af chuck splashes. Jamen, der er spændt datagon. Nå, okay. Nå. Amten 91 til hvid. Er de... Nå, jeg ved ikke, hvor de er. Der er en nok. Jeg ved det ikke. Han er lige nede under dig. Cracked. Jeg ved da ikke, hvad der sker. ja. Jeg tror, vi skal væk nu, inden der kommer flere igen. Alt under kontrol. Terror, vi kan også gå ind. Nu kører vi lige slow her nu. Okay. Tager vi lige en chillpille. Slow er det stadig, de wins the race. Jeg sveder så meget mine fingre. Min tastatur er helt fedtet lige nu. Min negle går ondt. Basically, det går skide godt. Ja. Vi skulle på nogle andre. Få den op på bakken. Oh, han sniped derop. Han var alene. Okay. Ja, yeah, der har du nok ikke gemt dig nok bag det træ, hva' marker? Jeg går bare ud af ham. Jeg er bange. Oh fuck. Hun er ved i den ene. Hun, det ramte ikke. What? Hun spiser fisk. Den anden er cracked. Den anden død. Jeg skal ud igennem rampen. Nice. Det er skide godt. Det er godt.
godt, det er fint. Hvad er det der? Det er Thors Mjølner Strike. Skal vi have den med? Det skal vi næsten. Jeg vil helst ikke have sådan en med. Jeg tager den med. I er begge to en. Ja. Oh. Jeg rammer med mit Mjølner Strike, og han ryger bare op. Ingen er knocked. Nice. Nå, du ikke ham, jeg troede, han blev knocked. Nå, for fan. Okay, det lignede, han blev knocked. Han rammer 50 hvid. Han er floppers. Det er jeg også. Nice. 4 tilbage. Ja, det er lidt bedre det her. Ja, det er... Men det er stadig godt. Ja, det har han det. Oh my god. Han er low. Han er død. Det er jeg ikke havde. Jeg er bange. Den er guld, den der. Jeg kan lide det. Ramte den ene. Begge 92. Det kan godt være den ene med botten, det ved jeg ikke. Ej, det er den ene med botten. Ja. Han er hvid, han der ved dig. Han er mere hvid. Han er knocked. Jamen, den er hvid. Det er jeg. Ja. Hov, det var ikke meningen. Ja, tag dem op. Gør den ved mig. Og de er tre af dem, okay. Nice, og den sidste. Goodbye. Oh. Og han er. Han er doom. Han er bare hvid. Han er bare død. Han er bare død. Oh my god. Så er der en tilbage. Åh, oh, den sidste gamer hende. Kan jeg lige snipe ham med den her beam her? Nu tør jeg ikke gøre noget som helst risky, altså. Jeg har levet et hårdt liv. Jeg sidder bare. Han er ramt 90. Det der sunset, det er det. Jeg kunne ikke se ham. Jeg kommer med Mjølner. Han går efter high ground. Bip. Han tog 14 fall damage. Ja. Ja, han er cracked. Jamen, det er hyggeligt at spille frit nu, det jeg ved jeg godt. Han bliver bare mobbet. Ja, det gør han også. Vil du gøre? Han skal bare væk. Han ramte 9. Sådan. What? Jamen, så lige med den, mate. Så det her, det var det recharge. Dron. Han er død. Jeg gætter, nice. Jeg gætter, hvor han sad. Jeg er ked af det, mate. Altså, det er blame spillet, ikke mig. Åh, det er strongt, det der. Men det er så også derfor, at halvdelen af serveren lander der, for det er fandme strongt at have med. Det er Oh my god.